Svend Auken, en af tematikkerne i det her program er jo ældre mænd. Og med ældre mænd følger jo altså selvfølgelig en lille snak om døden. Jeg er 23 år og er allerede bange for døden, og jeg kunne godt tænke mig at vide. Du er 65 år, og du, tror du, du er tilsvarende desto mere bange for døden? Og du har også været syg oven i hatten. Altså, jeg ved ikke, om jeg er bange for døden. Og jeg kan roligt sige, at da jeg var 23 år, der skænkede jeg i hvert fald ikke døden en tanke. Men det er klart, når man som jeg dels er fyldt 65 år, og dels har fået at vide, at man har en alvorlig kræftsygdom, så tænker man helt anderledes over døden, og så er den med en. Altså det, jeg kan have sagt, at det er ligesom at have døden som rejsekammerat, altså en, der følger en overalt. Og det vil sige, at man... Altså det er en slags underlægningsmusik for livet, og gør det så livet mindre sjovt? Nej, det gør tværtimod livet endnu mere attraktivt. Man tænker hele tiden over, hvad man bruger sin tid til, og man tænker hele tiden over, hvad man skal nå, og hvad man skal udrette, og hvor glad man egentlig er for at leve. Så det er ikke så meget frygten for døden, som det er glæden ved livet, der kommer frem. I hvert fald i mit tilfælde. Men pludselig er den der overalt, hvor man færdes. Og uden sammenligning i øvrigt, kan man måske af den vej bedre forstå mange af de folk, som er ude på farefulde missioner. Jeg tænker på udsendte soldater, eller folk, som i det hele taget har farefulde situationer. De ved, det er et arbejde, der skal gøres. De klynger sig til livet lige så meget som alle os andre. Men de har en risiko for, at det pludselig er forbi. Og der må jeg sige, at den følelse har jeg meget stærkt. Til forskel for dem har jeg imidlertid haft et meget langt og meget positivt liv. Derfor synes jeg næsten, det aller værste, der kan ske, det er et ungt liv, der pludselig forsvinder. Jeg ville hade at miste mit eget liv. Virkelig hade det, for jeg synes, det er pragtfuldt. Men det er alligevel lettere at leve med, og det er også derfor, at frygt, det er ikke det, der spiller den største rolle for mig. Det er erkendelsen af, at en dag kan det være slut.